slår Tom Hasberg ude. Det er skud, og alligevel. De netmaskerne lige præcis den plads, som man ikke skulle have. Stor jubel, selvfølgelig ude hos Gregorio. Ja, han får simpelthen lov til at spacere hele vejen ned på kanten af feltet. Og bakke den ind i netmaskerne, den her dygtige Ungar. Men helt, helt unødvendigt, at Midtjylland kommer bagud her. Det er helt unødvendigt, et boldtab op på højre side. Og så er man egentlig i de sekunder ikke kompakt nok inde på midten. Kleinheisler, som har spillet rigtig, rigtig fint. Han har også fået pladsen, synes jeg, at den er så hurtig. Der ligger han lige over til højre benet, sparker den i det korte hjørne. Ærgerligt, at der ikke er lige en FC Midtjylland-spiller, der lige træder op, støder ud på. Ja, fordi der er tre mand dernede. Man tænker, en af dem må da kunne træde ud og blokere det, i stedet for at bakke hele tiden. Det er tre mand. Jeg synes, det er en stor forsvarsfejl af... Vikheim igen. Der er hende, der kommer udenom. Vikheim, det er et godt temposkift. Han får sat det. Afslutning! Yes! Hvor er det glimrende! Så flot sparket ind. Han får pladsen, fordi Dalhente hjælper ham udenom, og en super, super vigtig scoring for FC Midtjylland det her. Hvor er det godt lavet temposkiftet? Ja, men hvor er det dejligt. Hvor er det dejligt at se den overraskelse, der er. Det er det, vi har siddet ligesom og tørstet lidt efter her. En spiller, der med selvtillid udfordrer, får afsluttet og så videre. Du har fuldstændig ret. Det er Dalhente, der kommer fint på ydersiden. Og på en eller anden måde, så låser det lige to af de gule og giver muligheden for at gå ind i banen. Ikke? Altså, han kan jo ikke komme ned til den, Erik. Han er også, han er 1,97, 36 år gammel. Det er godt sparket, det der. Ja, det er et super mål. Og altså også en situation, hvor der var lidt fokus på målmanden, for det var ham, der startede med at hælde den ud over sidelinjen til at begynde med. Og ja, det er fremragende lavet, det her. Ja, og så vi sad og roste ham, Niels Christian, her i pausen. Majewski nummer 18, hvor meget han har lukket ned. Rukavina, der ikke holdt fast i bolden. Dalhente. Det kan færdigt foran, så skal den være der. Nej, nej, nej. Gustav Wikheim bruger alt for meget kraft der, i stedet for bare at sørge for at ramme målet. Gigantisk chance. Han skal lave mål der. En kæmpe, kæmpe chance. Flot sat op af Mark Dalhente. Ja, som går op og presser. Rukavina, som vi ikke ser miste mange bold. Den der mister han. Efterfølgende kan du se på Snikov, som ikke rigtig har styr på den. Han er også glad for ham. Og så skal han altså bare bevare. Står ikke solidt tilbage nu, Astana. Nu går han ind foran. En gang til afslutning fra tæthold Enrique, var det. Er ikke rigtig farligt, trods alt. Rukavina. En over til venstre benet. Ui, det er farligt mål, den der! Får lov til at passere hele vejen igennem, og så er det Jesper. Åh, hvor han læser den godt, for den kunne godt ind med en grim misforståelse. Frygtelig farligt indlæg. Afslutning ude fra det her. Nej! Hvor er det ærgerligt! Han kan godt målskytte Ungarn, og det var lige præcis det, der ikke skulle ske. For FC Midtjylland. Kolossalt vigtig scoring, selvfølgelig, for Astana. Men nej, hvor er det unødvendigt. Igen, så sparker han altså langt ud fra, og der suser den ind over det lange hjørne. Stor redning i første omgang. Det er Jesper Hansen. Jeg ved ikke, om han skal gøre noget mere ved den her. I anden omgang, vi konstaterer, at et drømmescenarie, det bliver ændret til et knap så godt resultat for FC Midtjylland. Hvor er det unødvendigt. Hvor er det, hvor er det ærgerligt, og hvor er det bare det frygtelige ved fodbold. Det er ikke en super fantastisk redning af Jesper Hansen, men FC Midtjylland-spillerne får ikke samlet sig igen. De får ikke rettet op på det. Og så er der ikke nogen, der ligger trykket tæt nok på Kleinheisler, som igen viser unik sparketeknik. Simpelthen fantastisk sparket ind. Der, en berøring, et spark, en knækker ud af. Jesper Hansen kan ikke gøre noget efter min mening.